mellem frysepunktet og 5 grader. Det bliver koldest i Nordjylland. Vinden frisker op. Rigtig efterårsvejr. Det her, det var Radiovisen, læst og redigeret af Preben Lund. Du lytter til P1. De fleste har været i en dansk folkekirke, troende eller ej. De færreste har formodentlig oplevet nogen, der gav slip på alle følelser under gudstjenesten. Men det skete for Mathias Våge Petersen. Han ledte efter meningen med sit liv og gik fra en verden uden religion til en verden, hvor Gud vil ham noget hver eneste dag. Her kommer et øjeblik. Jeg kan ikke sige, hvordan det skete, men lige pludselig vidste jeg bare, at der var en mening med mit liv. Mit navn er Mathias Våge Petersen. Jeg er vokset op i sådan en kulturradikal familie i en lille købstad oppe ved Limfjorden. Når jeg siger, det er kulturradikale, så betyder det egentlig sådan en meget tolerant familie. Man kunne sådan set have de meninger, man ville have. Men Gud var ikke noget, vi snakkede om. Det var ligesom ikke en del af det verdensbillede og den snak, der var ved bordet derhjemme. Da jeg blev teenager, så var det meget med fest og piger og alkohol, og vi havde det rigtig sjovt. Men i gymnasiet, så begyndte der også at dukke en anden side op i min tilværelse, en mere alvorlig side, der begyndte at beskæftige sig med de her store spørgsmål. Er der en mening med livet, og er der en mening med mit liv, og er der noget, der er større end mig selv? Jeg havde en krise. Jeg var blevet meget ked af tilværelsen. Jeg var blevet følte mig meget ensom. Der var en side af mig selv, som jeg ikke lod andre se, som jeg ikke kunne dele med mine venner, som jeg ikke kunne dele med mine forældre. Og den ensomhed, den voksede sig ind i større og større, så i sidst var jeg på en måde fanget i den. Og den ensomhed gjorde, at jeg egentlig havde lyst til at tage mit eget liv på et tidspunkt. Jeg havde ikke lyst til at leve længere. Det var simpelthen så dominerende. Og meningsløsheden var også kommet ind i mit liv. Jeg tænkte, der er simpelthen ikke nogen mening med livet. Det er smerte, det er ikke rart. Og jeg kan huske, at jeg gik mange ture ved Limfjorden. Og på en af de her gåture, der var det simpelthen som om, at jeg fik en dyb erkendelse af, at jeg kan ikke sige, hvordan det skete, men lige pludselig vidste jeg bare, at der var en mening med mit liv. Og jeg vidste, at der var en mening med tilværelsen. Og jeg vidste, at der var noget, der var større end mig selv. Det stod bare klart for mig. Så gik jeg hjem, og så funderede jeg egentlig over, hvad er det så, der er større end mig selv? Og hvad er meningen med mit liv og sådan. Og det fik jeg egentlig ikke umiddelbart noget svar på, og jeg havde heller ikke umiddelbart nogen steder at gå hen med de her spørgsmål. Og jeg flyttede meget i de her år, da jeg var mellem 20 og 25, og på et tidspunkt sagde jeg til mig selv, nu går det ikke længere. Nu hjælper den her rådløshed, bliver jeg simpelthen nødt til at gå op med. Så jeg besluttede mig for at blive boende. Jeg flyttede til København, og så blive boende der indtil at jeg havde fået styr på mit liv. Det var jo et lidt stort tema, men ikke desto mindre, så var det en beslutning, jeg havde taget. Så i den her periode, hvor jeg gik og tumlede de her spørgsmål, så en dag var jeg ude at gå i en tur i Assistens Kirkegård på Nørrebro. Og så kan jeg bare huske, at jeg havde det her savn. Jeg havde et savn om at finde et fællesskab, hvor jeg kunne være mig selv. Hvor jeg ligesom kunne lægge alle masker ned. Og så havde jeg det her savn efter fællesskab, hvor jeg kunne dele troen på noget, der var større end mig selv. Og der gik med den her savn i mit indre, altså min sjæl. Og så på vej hjem, så kom jeg forbi en kirke, og så var der skilt ude foran, hvor der stod gudstjeneste hver søndag kl. 13, kig ind. Og det var lidt over 1, så jeg listede lige så stille ind af kirkedøren og satte mig sådan helt nede bag i. Og så sker der et eller andet, jeg ikke helt kan forklare. Jeg begynder simpelthen at sidde og græde. Og på en eller anden måde en forløsning, en følelse af at være kommet hjem på en eller anden måde, og være et godt sted, og jeg kan slappe af og give slip på mig selv. Og det var sådan set en hel gudstjeneste igennem, at jeg sidder der og græder. Jeg kan ikke huske så meget, hvad der blev sagt og sådan noget, men den her fantastiske oplevelse af at kunne give slip på en måde og være mig selv, altså. Men det er alligevel også så intens en oplevelse, at jeg ikke helt har lyst til at snakke med nogen, der er derinde. Også fordi jeg sidder og græder, og jeg egentlig ikke helt forstår, hvad der er sket. Så da de går frem til nadver, så tænker jeg, at jeg kan liste ud af bagdøren, uden egentlig at skulle snakke med nogen, uden at skulle sætte ord på det her. Og derfor så går jeg så hjem derfra.
og undre mig over, hvad der egentlig er sket. Undre mig over, hvorfor jeg sidder og græder der. Altså, det er ikke noget, jeg sådan gør normalt. Men samtidig sådan en længsel efter, at det skal blive søndag igen, fordi der skete jo et eller andet, som jeg ikke kunne forklare. Der skete et eller andet, som jeg måtte på en eller anden måde have mere af, eller komme tilbage til på en eller anden måde. Så det var en uge, hvor jeg sådan var i spændt forventning til, at det skulle blive søndag igen, hvor jeg så kunne se, hvad der så skete næste gang, jeg satte mig derind. Og der kom jeg så næste søndag igen, og lidt senere, det var gået i gang gudstjenesten. Jeg satte mig nede bagved, og musikken spillede, og så skete det samme simpelthen igen. At af en eller anden grund, så begyndte jeg simpelthen at sidde og græde igen. I en hel gudstjeneste. Og gik derfra med den her fornemmelse af at være forløst på en eller anden måde. Og kunne hvile og slappe af på en anden måde. Jeg kan huske, at jeg kunne mærke min ryg på en helt anden måde. Altså min krop, jeg var mere til stede i den. For der simpelthen var blevet sket en eller anden form for forløsning. Og jeg fik lov at opleve sådan et helt fantastisk sådan en gudsnærvær. En varme i hele kroppen, der gennemstrømmede mig og fyldte mig på samme tid, og som var ubeskrivelig i en eller anden forstand. Og det var så behageligt, at jeg egentlig valgte at bare lægge mig ned på gulvet, og så lade mig hvile i det her, flyde rundt i det her nærvær i måske 10 minutter og kvarter, hvorefter jeg så rejste mig op og bare måtte sige, altså jeg havde ikke sprog for det her endnu, men det er jo så det, jeg senere har fundet ud af, det er altså Guds ånd eller Helligånden, som jeg havde fået en oplevelse med, en erfaring af. Og lige pludselig, så synes jeg, det begyndte at hænge bedre og bedre sammen, det her verdensbillede, som egentlig var ukendt for mig. Altså det her med Jesus og Gud, og han har skabt tingene. Og jeg begyndte at finde en mening med mit liv ind i det her. Og på et tidspunkt, så begyndte jeg at læse teologi. Fordi at jeg tænker, at hvis kristendommen er sand, så bliver jeg nødt til at kende til, hvad den handler om. Jeg må komme dybere ned i det. Og det må også kunne holde til alle spørgsmål. Og jeg vil beskæftige mig med den, så jeg kan møde mennesker, snakke med mennesker, og også forklare, hvorfor det her det giver mening. Så derfor så begyndte jeg at læse teologi. Og det var også en rejse, hvor det ene paradigme, kan man sige, blev ligesom kom i dialog, min barndomsparadigme, kom i dialog med et andet verdensbillede. Og det har været en sjov og spændende rejse for de her to ting til at hænge sammen, og ikke at skulle opgive det naturvidenskabelige for at få plads til Gud, men at få bygget en bro mellem de her to dimensioner, så man kan bevare sin fornuft, samtidig med at man har troen på en åndelig dimension, på at der er en Gud i verden, der elsker mennesker, og vi kan have en relation til den Gud. Der er sket mange ting i mit liv, efter jeg så kan sige, mødte Gud, eller Gud blev en del af min hverdag. Og grundlæggende vil jeg sige, at der er et ord kærlighed. Jeg har fundet ud af, at Gud er kærlighed, og det har gjort, altså ikke bare et ord kærlighed, men en realitet kærlighed. En virkelighed, der er grebet ind i mit liv, og begyndt at forme mit liv, og begyndt at forme min identitet, og begyndt at sætte mig fri for frygt, fra en masse følelser, jeg havde med fra min barndom, af vrede og sorg og smerte. De blev mødt af en anden virkelighed, der hedder, at jeg er elsket af Gud. Og at jeg er skabt til at leve den kærlighed og give den videre. Og det har været måske den mest udfordrende rejse i det at blive kristen. Det er egentlig, at Gud ønsker, at jeg skal vide, at jeg er elsket, og jeg er skabt til at elske mennesker. Og der har bare været mange ting i min bagage, som har sagt, at jeg ikke var elsket, eller jeg ikke var god nok. Og som har formet den måde, jeg også har mødt mennesker på, med mistillid, med konkurrence, og skulle være bedre end andre for at finde et værd i det. Og bytte hele det ud med en grundidentitet af, at Gud elsker mig for den jeg er. Og jeg skal elske mennesker for dem de er. Det har været den største udfordring og det største kald i det at blive kristen. Og det har forandret alt i mit liv. Det har forandret udgangspunktet, og det har forandret målet, og det har forandret alt det, der sætter sådan standarderne for mit liv. Jeg går stadigvæk ud og drikker en øl. Jeg går stadigvæk ud og snakker med mennesker i byen. Og jeg elsker at snakke med mennesker og sådan det. Så jeg elsker at fortælle mennesker om Gud. Det gør jeg. Det
Det er nok et af de, tror jeg, der er mening med mit liv. Det er simpelthen, at jeg kan få lov at give det videre, jeg har fået. Mathias Våge Petersen er frivillig i Aarhus Valgmenighed. Der er omkring 700 betalende medlemmer. Dette øjeblik var produceret af Jesper Lunau, og du kan genhøre alle P1's øjeblikke på dr.dk/P1/et øjeblik. I Storbritannien er Labour